Vi sidder bare her sammen med Michael Simpson og Jørgen Leth og Fridtjof Toxvig. Tusind tak, fordi I gad komme og være med. Det er vi meget bæret over. Det var jo fantastisk at se jer med jeres nye album. Har det været en god tur for jer indtil videre? I har jo spillet en hel masse med det. Ja, det har været fint. Vi har fået meget ud af det. Vi kan godt holde hinanden ud, og vi kan enormt godt holde ud at stå for publikum, som er interesseret. Det har vi oplevet hele tiden, hele vejen igennem. Det var en rigtig tilfredsstillende turné på alle måder. Altså, spillet for publikum og sådan noget, det har været meget vigtigt for os. Og jeg vil sige, som den yngste i hele setupet, så synes jeg, at tempoet er rigtig højt. Ja, det har vi. Ja. Så det album bygger det mere på din personlige inspiration end de forrige? Det ved jeg simpelthen ikke, fordi jeg kan jo kun være inspireret, når jeg er sammen med Michael og Fridtjof. Altså det er sådan en fælles atmosfære, der skabes, og det er den, der får mig på glæde. Jeg ville ikke kunne starte, uden jeg havde den tændsats fra mine kammerater, og også den at mærke deres opmærksomhed. Det er sindssygt vigtigt. Så det er svært at definere præcis, hvad det er, men jeg har godt nok haft meget på tapetet denne gang. Jeg havde mange historier, jeg havde lyst til at fortælle, og det blev jeg så opmuntret til af mine to kammerater her. Det var skønt. Det var rigtig inspirerende faktisk at arbejde sammen på den måde. Altså jeg vil sige, at det som måske er lidt med til at skabe den energi, der er i bandet, det er, at vi taler om nogle ting, som er fælles. Det er nemmere for Fridtjof og jeg at lave musik til noget, hvor vi føler, at vi bliver talt til med vores egne følelser. Ikke? Og så på den måde, der kan man sige, at vi vælger jo selvfølgelig nogle ting, som er meget, som vi også bliver tændt på. Der er jo alt lige fra efterår til numre gennem Danmark og så videre. Men derfor synes vi stadigvæk, det er spændende, hvis Jørgen kommer med noget, der er meget hans. Så jeg kan jo, tro det like, stadig cykle. Men derfor synes jeg stadigvæk, det er fascinerende at tænke på, altså ud fra et andet perspektiv og så videre. Så det er både fælles, men det er klart, det er meget Jørgens. For jeg kommer til at tænke på noget, vi snakkede om I alle sammen hader havet. Eller om det er noget, der hører dig med til, Jørgen. Ja, det er jeg sikker på, at det er noget, der tager jeg fronten. Den står du alene med. Ja, det er jo klart. Der har jeg stor tilfredsstillelse ved at udfordre, eller drille de andre med det, altså de fobier, jeg har, som for eksempel havet, det skal bare ud. Og så er det fuldstændig ligeglad med, om de er enige eller ej. Fuldstændig ligeglad. Jo mindre de er enige, jo bedre. Jo bedre. Der er jo en fantastisk og virkelig kompleks lydside bag poesien. Og det påvirker selvfølgelig hinanden, det går jeg ud fra. Men er det så mest dine tekster og tanker, der påvirker lydene? Eller går det også den anden vej, hvor lyden påvirker de ting, du siger? Ja, det må du nok spørge dem om, fordi jeg kender jo ikke musikken, før jeg hører den, når den er færdig. Altså det, der eksisterer først, det er ordene, som er indtalt, improviseret. Altså uden tekst overhovedet. Det er det først bagefter, de bliver til tekst. Det er jo improviseret. Og det er så det, der eksisterer af materiale, og så kommer musikken i næste, altså et halvt år efter måske. Så jeg ved ikke, jeg kan ikke sige, at det er musikken, der er inspireret ordene, men det er samværet, der er inspireret ordene. Jeg lægger mærke til, at i et stykke som for eksempel, jeg hader havet, der ligger der jo en lydside bagved, der minder meget med det ekkolod. Ja. Og så tænker jeg, om det måske var noget, der fremprovokerede et eller andet, når du så sidder på scenen og hører det. Nogle følelser måske, det du siger? Ja, nogle følelser bestemt. Jamen, jeg kan jo altid genkende de følelser, der er i musikken, når jeg hører den. Det kan jeg enormt godt lide. Jeg kan føle, at det er sådan en dialog, vi har. Det synes jeg virkelig, at jeg læner mig tilbage i musikken. Jeg kan enormt godt lide følelsen af at kunne læne mig tilbage i det, og det er et fælles udtryk, vi har. Det kan jeg godt lide. Og det er jo ikke sådan noget, jeg bliver forbavset over. Jeg føler mig i den grad båret af musikkens klang og idéer. Og omvendt lytter vi jo, når vi spiller live, lytter vi jo til Jørgens, hvor han er henne i følelsesmæssigt, og hvor han er henne alle mulige steder. Der ligger vi og arbejder med musikken, trækker os tilbage, hvis vi synes, nu skal der være mere plads, og laver mere, hvis der altså vi lytter til hinanden. Ikke? Det er jo som man har en forsanger faktisk. Altså, der er også rigtig mange historier og fortællinger, som ligger i showet. Ja. Og det er jo fantastisk, synes vi i hvert fald alle sammen.
Det er nogen, der er kommet. Altså, ja, de er der jo. Historien eksisterer. De har jo alle sammen et forhold til virkeligheden. Det er alle sammen noget, jeg har oplevet. Men jeg ved ikke, hvad der udløser, at jeg kan fortælle dem lige præcis i den her sammenhæng. Det er jo skønt, altså. Det er jo fordi, at Michael og Fritjof er gode til at lytte og se mig i øjnene og sådan noget, og med til at skubbe på. Kan vi ikke få en historie om det og det? Og så kan man sige, så kan jeg levere. Ikke? Og det er fordi, jeg befinder mig rigtig godt sammen. Vi befinder os rigtig godt sammen. Vi er med til at lave det sammen. Og musikken er jo så levende og så skøn, at jeg bliver så glad, når jeg sidder ved en koncert, så er jeg så glad for at sidde foran de to herrer, de lyde der. Det kan jeg skide godt lide. Det er som et samvær i toner og i lyd. Det er det virkelig. Er det også det ene med nummer, du tænker på? Ja, det tænker jeg også på bestemt. Jeg synes, det var en virkelig sjov anekdote der omkring Once Upon a Time in the West. Især, jeg kom til at tænke på, at der var et modsætningsforhold i forhold til den her hvad er han? Railroad boss, som bliver skudt og dør lige inden han når aldrig havet. Ja. Så det var meget sjovt i forhold til dit had til havet. Ja. Meget godt set. Meget godt set. Det er også meget godt set med ekoloddet. Det har jeg faktisk ikke engang selv tænkt over i Havet. Ja. Og det er jo fuldstændig rigtigt, der er sådan en ekoloddet-lyd. Noget vi også har talt lidt om, synes var interessant, var, I kontaktede jo Jørgen i begyndelsen, på grund af din røst og din stemme og den måde, du gør det på. Hvordan ændrer det sig, når du er på scenen, og når du laver digte i din måde at tale på? Er der noget, du lægger mere vægt på? Eller er det simpelthen bare den rå Jørgen Leth? Når jeg er sammen med mine to venner her, så sker det jo altså på en eller anden måde ud af samværet. Der kommer de historier. Jeg tror, tonen bliver speciel, fordi man kan godt lide at være sammen. Jeg kan godt lide at være sammen med dem. Og så bliver tonen jo... Det er ikke noget, der eksisterer på forhånd. Det er ikke noget, der kommer automatisk frem. Det kommer ved samværet. Det vil jeg sige, det er den store inspiration til det her. At man har lyst til at fortælle, når man kan se dem, der lytter, og man er sammen med dem, der kan bringe det videre, kan få noget til. Så jeg tror også bevidstheden om, at det arbejde, de har tænkt sig at lave ved det bagefter, at det kommer til at betyde meget for det. Så det har også en indflydelse på, hvordan jeg siger det. Og jeg er jo godt klar over, at de ændrer ved det, at de arbejder, at de klipper i teksten og så videre, men det glæder mig kun til. Jeg synes, det er skønt, at der bliver lavet noget ved det. Det synes jeg virkelig, det er. Det er jeg aldrig nervøs over. Det er altid spændt på og forventningsfuld overfor. Hvordan er de nået videre med det her projekt? Det kan jeg godt lide. Der var også dans i aften. Ligger det fast, eller var det simpelthen bare... Nu, du taler jo meget om i den her sang. Vi har taget det med i koncerterne i de sidste 2 sæsoner, ikke? Har vi ikke det? Jo. Det var noget, Jørgen han gjorde en gang, og så synes vi bare, det var så fedt, at så gjorde han det igen. Og, jeg var nervøs første gang, jeg gjorde det, men jeg havde lyst til det. Og så jeg har fået opbakning om det fra de to herrer her. Ikke? Jeg synes, det er en dejlig afslutning, at chefen rejser sig op og danser. Det synes jeg simpelthen er så skønt. Fantastisk. Jamen, vi skal egentlig til at runde af. Ja. Og vi har en lille forespørgsel. Så må I se, om det er noget, om du især, Jørgen, vil kunne gå med til. Det drejer sig om, at vi har haft rigtig meget samtale omkring din stemme. Og den måde, du læser op på. At vi er ret sikre på, at du vil kunne få alt til at lyde fantastisk. Og vi har talt meget om, jeg lader også mærke til i forhold til det nye album, med at sproget er på vej ned af en knap så interessant tangent. Ja. Og det samme tænker vi med den brede radioflade med musikken. Ja, okay. Og de tekster, der ligger bag den her mainstream musik. Og hvis du er noget, du er frisk på, så kunne vi rigtig godt tænke os at høre der læse noget op, og se om det kunne bringe noget kvalitet ind i en tekst, der måske ikke har så meget kvalitet. Hvis du vil noget, du vil prøve. Vil du det? Ja. Har den her. Hvem er artisten? Artisten, det er en, der hedder Gulddreng, som har lavet det danske radio, ja. Og, er det nogen, I kender? Nej. Det lyder som noget for P3-segmentet, så ja. Det er P3-segmentet i allerhøjeste grad. Skal jeg prøve at gøre, hvis du vil læse noget tekst, du må gerne tilføje så meget kvalitet, du kan. Jeg tror ikke, jeg ved ikke, hvor meget den har.
Eller hvad med det dernede måske? Tag den del af det der. Den del, du har lyst til. Ja, jeg tager den sidste del. Mm. Du må gerne sige det. Du kan jo sige det til mig, hvis der er det, der står. Ja. Du kan høre, Michael. Jeg har fået en tekst her, som jeg skal læse op. Jeg har intet forhold til den. Ja. Men jeg gør det for at gøre nogen glade. Ja. Okay? Og nu ser vi, hvad der sker. Teksten er fra mig. Tager fra dig til mig. Ja, det prøver vi at Er du klar? Ja. Værsgo. Du har smukke øjne, baby. Jeg vil se dig nøgen, baby. Er du model? Er du model? Alle de andre fuckboys står og skammer sig. Giver dig komplimenter. Men det er ikke noget, der rammer dig. Kom op. Kom og få en drink op i baren. Vi skal være stive. Jeg ved, at du er model. Men jeg er stadig fucking offensiv. Ja, det er simpelthen en tekst, der er... Altså, Den er jo ringe. Den er utrolig dårlig. Det er, men jeg må sige, altså... Den kan man ikke rejse op fra de døde. Hvordan synes jeg, hvordan holder jeres tese med, at Jørgen Jeg synes fandme, du løfter den mere, end jeg havde troet muligt. Det må jeg sige. Jamen, jeg er lojal over for den. Men jeg vil jo heller ikke gøre grin med den. Altså, jeg synes, den er meget ringe. Ja. Og... Hvem er den stakkel, der skrev den til? Der er jo en generel tendens med, at kvalitet det er noget, man tilsidesætter for en ironisk distance. Og det er åbenbart... Der er sgu da ingen ironi. Det kender man godt, men det der er ikke skarp ironi på nogen måde. Nej, det vil jeg heller ikke sige. Nå. Og den øverste del, den er simpelthen umulig at læse. Det er at tale så meget om svin, det synes jeg er uhyggeligt. Er du model? Vil du med på hotel? Hold kæft, nej. Modernitær, baby. Wow. Til gengæld så synes jeg, du klarer den skide godt som vært. Ja, det må man sige. Ja, jeg var satan, Ja, men jeg slår min folder på journalisterskolen. Okay. Så okay. Ja, men altså... må gerne alt det, vi Det har er sagt. nye Mikkel, hvad hedder ham der? Føns? Du er den nye her. Hvem har lyst til at være det, siger du? Han er meget populær. Vi fik at vide, at vi gjorde det bedre end Anders Breinholt den ene gang. Det var et stort kompliment. Det Han er sgu god. Han er god. Ja, så er der noget at arbejde hen mod. Det kan jeg enormt godt lide. Det er nye koncepter hele tiden, ikke hele tiden. Nye gæster hele tiden. Ja. Nej. Nå. Nej, det er ikke. Der har været nogle genganger. Det har der sgu. Vi har desværre ikke en kop, I kan få med. Men Okay. det arbejder vi på. Ja. Og vi har stjålet nogle kopper her på spilstedet, så det gør ikke noget. Vi har masser. Jamen, Breinholt skal skide godt lide. Det kan han. Jamen tak fordi vi kom. Ja, tusind tak fordi I kom. Det var fantastisk. Det var dejligt at tale med jer. Vi skal jeg skal på jazzklub i Kolding. Ja. Og du skal lave billede her eller hvor? Jeg vil gerne her, hvis det er muligt. Altså i Hvor sofaen derude er eller det hvad? værd? Altså, det kommer an på. Altså, I må også gerne... Du er fotograf. Katrine, hvad vil du helst? Hvad siger du? Hvis du er fotografen, så hvad vil du helst? Ja, det er super fint, I er her. Fedt. Kan vi lige tage en 3 sekunders afslutning? Ja, undskyld. Er det fordi, vi skal se CSGO, eller hvad? Nej, vi hjælper med at sætte dagsordenen, det er perfekt. Men vi skal bare, Yes. bare sige... Det var alt for den her gang på Gods TV. Tusind tak, fordi I så med. Tusind tak, fordi I kom. Det var fantastisk. Det var dejligt at sidde her med jer. Må vi komme tilbage? I må meget gerne komme tilbage. Det håber vi rigtig meget. Og, Jeg vil gerne tilbage. Det vil jeg også gerne. I er meget velkomne. Det er rigtig fantastisk. Så skal vi noget bedre vin. Jamen, hvornår er I tilbage i Kolding? Næste forår. Ja. Jamen, hvis I er her, så er vi her i hvert fald også. Det er ikke for at stresse dem, men altså, hvornår må vi være her? Altså komme tilbage? I morgen? Ja, fint. Senere i aften. Jamen, tak for den her gang. Se med næste gang. Der har vi forhåbentlig nogle tilnærmelsesvis lige så spændende gæster i studiet. Men, god aften.